Så er vi lige kommet ud til en kunde, som har bestilt vores nye stubfræser. Det er en professionel stubfræser, og stubene herude er op til 1 meter i diameter. Tænderne de sidder her, de er runde. Den her den kører rundt, når man aktiverer den deroppe. Og hele styrepulten sidder deroppe, det kigger vi på bagefter. Når man bruger det her isenkram her, på med noget høreværn, for den larmer, og på med nogle briller, fordi den kan altså kaste sten. Og man må ikke stå tæt på, heller ikke sidevejs, selvfølgelig heller ikke foran. Her har vi styrepulten. Alle funktioner de bliver styret herfra. Man kan dreje den ud til siden, så man bedre kan se, hvad der foregår. Tilbage igen. Og så står man stille og roligt og styrer den herfra.